Jeg vil her lige kort vise tre af de mange måder, der er at finde rødder i et polynomium på. Jeg har her et polynomie. Jeg kan se, at det er et angrebspolynomie. Det hedder minus 3 gange x i anden minus 3 gange x plus 6. Hvis jeg skal finde rødderne, ja, fordi jeg ved, at jeg har noget med et polynomie at gøre, så kan jeg gå ud i mit værktøj. Gå ned og sige, at jeg vil lave en beregning. Og da der står et lighedstegn lige der, så fristes jeg til at kigge her under algebra. Og lidt længere nede, der står der noget polynomiumsværktøj. Og så kan jeg bare tage den første her, hvor jeg kan finde rødderne i et polynomium. Så kunne der både være reelle eller komplekse, eller der kunne være mange andre. Som udgangspunkt, så er det typisk nok de reelle, I skal finde. Hvis man selv vil have valget, kan man tage den her op, og så kunne man vælge den her. Jeg tager den øverste, for så skal jeg tage et valg. Først så kan jeg se, at det er et angrebspolynomium. Altså, det her op, den har grad 2. Jeg vil gerne finde de reelle løsninger. Tryk OK. Så skal vi her hæve konstanterne, koefficienterne, ud fra vores polynomie. Og her kan jeg se, at den første er minus 3, den næste er minus 3, og den sidste er 6. Så den første hop, den var minus 3, den næste var minus 3, og den sidste var 6. Jeg skriver OK. Og så kan vi se, hvad vi lige så godt kunne have skrevet. Hvis vi ikke kunne huske kommandoen, kunne vi gå herover. Men kunne vi huske kommandoen, kunne vi så godt have skrevet det her polynomets rødder. Skriv polynomiet og fortæl, hvad variablen er. Jeg trykker Enter, og så kan jeg se mine to løsninger, de kommer ud her, som minus 2 og 1. En anden måde, vi kunne gøre det på, det er sådan den klassiske måde, at vi ved, at rødder, det vil sige, vi finder de x-værdier, hvor polynomiet, eller hvor til polynomiet, skærer x-aksen. Så det, jeg skal løse, jeg skal ikke sove, jeg skal løse, og så kunne vi skrive minus 3x i anden, minus 3x, plus 6, lige med 0. Altså, hvornår polynomiet skærer x-aksen. Igen, ja, her skal jeg finde min x-værdi. Og så kan vi se, at der kommer de samme to løsninger ud. En sidste klassisk måde vil være at løse den grafisk, fordi det er lidt det, vi gør herover. Så jeg indsætter en graf. I min graf kunne jeg skrive mit polynom ind igen. Nu havde det været smart, hvis jeg havde gemt det fra start af. Men det klarer vi nok. Jeg skriver mit angrebspolynom ind. Og så skal vi finde de her rødder, der ligger her. Og det kan man gøre på flere måder. En af måderne kunne være, at jeg gerne vil undersøge den graf, jeg har. Og så vil jeg gerne finde skæringspunkter eller nulpunkt. Og når vi bruger de her værktøjer, så søger vi inden for et givent område. Det kan jeg vise lige om lidt. Så man får ikke nødvendigvis alle sammen ud på en gang. Jeg vil gerne finde et nulpunkt. Så spørger den så her nede af grænsen, er du til venstre for et af dem nu? Ja, nu trykker jeg på musen. Det er jeg. Går til højre. Nu er jeg forbi. Er jeg øvre grænse? Er jeg forbi nu? Ja, det er jeg. Det var det ene nulpunkt. Sådan kunne man også finde det andet. En måde, man også kunne gøre det på, bare for at prøve noget andet, det er, at jeg har en graf her, og jeg har også min x-akse. Så hvis jeg gik over i geometri, under punkter og linjer valgte skæringspunkter, så kan jeg nemlig vælge først grafen, jeg kan se herop, og der står, at jeg skal klikke på de to objekter. Og heldigvis så er både graf et objekt, og x-aksen er et objekt. Og bum, så kom begge punkter på. I kan se, at de ligger lige der. Og så kunne jeg højreklikke på dem, hvis det var relevant. Tag koordinater og ligninger. Nu havde jeg fundet den anden på forhånd. Så det var, hvordan vi kunne løse den over grafisk. Så altså, polyroots, polynomis rødder, kan også bruges, hvis man har et polynom, der er større end anden grads. Så får man løsningen ud. Den klassiske er, at man har en idé om, at det er, når polynomet skærer x-aksen, at vi har rødderne, altså der og der, og derfor enten løser den grafisk, eller løser den med en solve. Tak for det. Håber, I kan bruge det.